Konkret, hvad er det, når du er ude og fortæller om det her, og fortæller om betydningen af det, hvad er det så for nogle konkrete råd, du giver folk? Jamen, jeg giver folk det råd, at de skal vide, at sindet kan ikke kende forskel på fantasi og virkelighed. Og der vil jeg gerne fortælle et lille forsøg, der er lavet af en doktor, der hedder Alia Grom. Hun bliver opmærksom på det, der hedder placeboeffekten. Så hun tager en gruppe af mennesker, og så spørger hun, om de vil være venlige at komme en gang fasende, og det gør de. Og de får en milkshake, og de behøver ikke at føle skam, og det, der er ikke for meget fedt i, og sådan noget forskelligt noget. Og så måler hun med deres sulthormon. Og det falder 30 enheder. Så kommer de igen nu efter med de samme betingelser, sådan som de samme betingelser nu kan være, fordi der jo hele tiden er forandring. Men de kommer i hvert fald fasende, og de får en shake, og hun fortæller dem, at det er en nydelsesfuld shake. Det er den bedste shake, der overhovedet findes. Der er alle de stoffer i, der skal være. Og så måler hun med deres sulthormon, og det er så faldet 70 enheder. Og jeg har jo gættet, hvad det var med den shake. Det var den samme begge gange. Så vores krop, den reagerer på de tanker, vi har. Og det er mit vigtigste budskab i den her sammenhæng. Folk tror sidst tit, det er kost og bevægelse. Og det er jo noget afledt af det, men det er vores tanker, som har betydning for, hvordan vores krop reagerer.